Wow, det ser akavet ud. Shit. Yeah, yeah, I'm on it. Come on! Sådan. Yeah, I'm trying, goddammit. Jo. Det er lige en død pige, eller hvad? On it. Overpass. Trying. Get on the radio and find the status of the other convoys. The rear vehicles diverted as soon as we were hit. Sector Petraeus is secure. Okay. Here we go. We need to get this convoy moving. Get the president into the middle vehicle. Shit, Rick. Yep, might as well do it with style. Clear him out! Gotta go now! Everyone, I'll take the lead vehicle with Hardy! Oh shit! Okay, jeg skal drive den her satan. Let's go it! Ah, jeg må komme herind. Ført jer. Skal forbi. Der er en præsident, der skal i sikkerhed. Ja, I noticed. Fuck. Anderson, how badly hit is downtown? It's bad, section. Most of the city's now a full-blown war zone. I don't know how you're gonna make it through downtown. How the hell do we come back from this section? Ja, sikkert. Den tager vi senere. Fuck. Først kommer jeg til at brænde Harpers fjes. Så lader jeg ham sidde i højre side. Det er ikke godt. Slet ikke godt. Hvad sker der? Stop teasing me. Hvad sker der her? Kom nu. I wanna believe. Eller andet. Var det bare for at skjule en loading skærm? Blue Route is compromised. I say again, Blue Route is compromised. All convoys need to avoid the arena district. Await further updates. Abba. We'll find a way through the street. We'll regroup en route. Sådan. We got RPGs on the rooftops all around. I'm trying to... Come on, damn it. Oh, crap. God, son of a bitch. I'm hit. I'm sådan, Harpe. Got this. Ah, oh, shit, grenade. Selvfølgelig var det. Okay. Ja, ja. Got just the thing. Hvor var den? Der! Fuck! Kom nu! Kom nu, din satan! Damn it! Kom nu! One more, scumbag! Ah, okay, så en mere.
fuck ja. Yeah. Nemlig, jeg er godt træt af det her pis. Ikke af spillet, men alt det lort, jeg blev udsat for. Men Hennes, du er virkelig den værste skurk. It ain't over till it's over, så lad os gøre det her. Vi tager benene. I'm on him. God damn it. Jeg kommenterer næsten ikke engang mere. Jeg sidder bare og shouter commands og siger badass ord. Undskyld, jeg bliver grebet af stemning. Hvad kan du gøre? Yeah, I kalder mig bro. Okay. Lad os skyde genvej herinde. Og med skyde mener jeg bogstaveligt. Ah, hvor er min knuckle-duster? Hvad er det nu hedder af zombies? Shit. Det var lige på et engelsk pubesår, det der. Åh, oh, Christ. Nå, men de fik den eksplosiv finale. Åh, oh, shit. Jeg kan slet ikke komme over de fucking dræbte Karma. Hun var nice. Og jeg reddede hende en dag i de der forbandede Strikeforce missions. Noget pis. Ah, forfærdeligt. Jeg kan ikke lide kvinder, der dør. Mindre de har fortjent det, ligesom sådan nogle fjendtlige antagonists. Nogle bitches. Men ikke dem er. This is different. Tak for svaret. Tak for svaret, ja. Kunne jeg jo ikke bruge til noget. Ah, great. Okay. Igen! Great. Jeg redder dig, don't worry. Skal nok redde hende. Hvis jeg bare kunne finde hende. Oh fuck. Oh shit, Anderson. Jeg tror ikke lige, at jeg kunne redde hende. Oh, come on, hold nu op med det der teasing der. Lad mig komme ind i spillet igen. Så meget for at redde Anderson. Jeg skulle også lige til at sige, hvorfor svandt du hen heroppe? Jamen Anderson! God damn it, den kvinde. Super. Der er du, dejlig kvinde. Wow, okay, så laver hun sig. Hun er min date. Og satan. Ja. Yeah. Let's go. Damn, dit ansigt ser fucked up ud. Du ser næsten sejere ud. Nope.
Stay on me and we'll try to regroup with the presidential convoy. Identify. Mason, David, priority override. Alpha, Delta, Echo, X-ray. Uh-oh. Authorization accepted. Startup sequence initiated. The BMCs are flooding every damn intersection. The LAPD are overwhelmed. We're not gonna make it. Samuels, I've secured an FA-38 to provide air support. Er de friendly, eller hvad? Just hang in there. Tror jeg. Styringen er forhåbentlig lidt bedre end, hvad hedder det? End i Black Ops. Åh, er det ikke her rundt om hjørnet? Åh, great. Godt, der er lock on. Okay. Så sætter han sgu i gang der. Siger du ikke? Ja, yeah, got it. Vil det der harper med mig? Er det noget af en osk, som man ligesom holder øje med, eller sådan noget? Ah, shit. Fuck dig. Skal vi have... Sådan. Oh, shit! Oh, drones. Great. Sky boost. Hvad fanden er det? Kom så, log on på de satan. Jeg er lige glad. Log on. Det går ikke sådan vildt godt der. Okay, got it. Yeah, I know, I know. Jeg følger bare med dem her, det er fint. Shit, ud. Objective complete, huh? Ja, så lad mig komme ud herfra. Oh, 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 shit. Nej, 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 nej. Oh. Dammit. Victories sure tastes funny. Mason? Tastes like blood. You are one crazy bastard. You know that, right? Damn right.